Hej, jeg hedder Thomas, og jeg kommer snart til Frederiksstad og spiller koncerter i den kulturelle skolesækken. Og jeg glæder mig meget til at besøge jer. Jeg snakker dorsk, som er en blanding af dansk og norsk. Men jeg håber, I forstår, for jeg skal spille musik. Juhu! Bum, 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 bum. Vi ses.